Eller? Der er en gang. Mand. Han var god i roen. Ja. Ej. Han kunne læse, det måtte han ikke. Nej. Han skrev, og han kunne nok læse, og det så hej, har du. Så var det ikke ked af det. Det var eller værst, at han ikke kunne stave til det der. For det passede nemlig. Det kunne han bare stave det. Så det han bare rigtig meget ked af det. Ja. Og det værste var, han ikke kunne stave til det. Ja. Og det så bagte det, og så blev han rigtig ked, fordi de drillede ham. Så blev Så gik han. Og så blev han bare endnu med, så sagde han bare en brun chokolade med. Så blev han brun chokolade med. Det var han ked af det. Og han godt og kunne læse. Ja, han kunne læse. Han tager nogle briller. Men de passede ikke. Og så tog jeg dem af. Ja, fordi de passede. Men nu fik han briller, og så kunne han godt læse. Og fordi han fik nogle briller, der passede. Derfor skal du altid huske at købe nogle briller, der passer, så kan du læse. Fulde tekster.